Hej, ja, jeg hedder Rikke, og jeg kommer fra 3. Og jeg hedder Pernille, og jeg går også i 3. Ja, vi har en lille overraskelse til jer. Ja, vi har brugt tid på at lave en video om vores klasse. Ja, så vi håber bare, at I kan lide den. Det var vist det. Enjoy! Så svært, når man først får det lært. Man skal gøre, hvad man vil, og så tælle til 10, og så får man alt det, man kan lide. Det er ikke så svært, når man først får det lært. Man skal gøre, hvad man vil, og så tælle til 10, og så får man get the food, Sugar! Woo! So sexy it hurts, and I'm too sexy for Milan, too sexy for Milan, New York and Japan. Jeg elsker at putte, især når jeg ikke skulle kunne det. Lad mig ligge lidt mere, det passer mig at gasse mig i et og duns fjer. Det vi står og kigger på her, det er en fjeldabe i den naturlige omgivelser. Meget fascinerende. Som I kan se har fjeldaben eminente klatreevner. Og kan godt blive aggressiv, når man forstyrrer den. Derfor skal vi være meget stille, når fjeldaben er i gang. Meget aggressiv, kan I høre. Jeg skal nok holde lidt afstand. Fjeldaber, de er meget aggressive. Og det jeg vil prøve nu, det er at berolige. Ja, det er en banan. Igen er fjeldaben in action. Denne gang er fjeldaben på vej ned fra et sted, hvor han har hentet noget føde. Jeg skal se lige med, det er fjeldabens genforening med sin mage. Det viser sig, at fjeldaben kan gå på trapper. Lidt usikkert. Nu kommer genforeningen. Følg godt med. Han kan helt løbe, tror jeg. Til sidst der, så bliver jeg nødt til selv at holde igen. Hvad fanden sker der for min brød? Sjældent billede af fjeldaben og dens mage. Aggressivt.